Hey alle sammen, det er den Mandiel her, og velkommen tilbage til endnu en super fed video her på min kanal. Og ja, baby, i dag skal vi spille et spil, som er dansk produceret. Det hedder Break Things with Coins, så det går ud på, at man skal smadre ting med møntre. Ikke møntre, men mønter. Udvikleren sendte en nøgle til mig. Okay, ro på. Så slap lige af. Han sendte en nøgle til mig, så vi kunne tjekke det ud. Og det lyder rimelig tosset. Det er noget med, at vi kan smadre ting ved at kaste mønter på dem. Og allerede der er Ellen jo på hjemmebane. Det der med at smadre ting, det er sindssygt god til. Okay. Okay, vores butler Nigel, eller hvad han hedder her. Han har bygget den her kælder til os med sine egne to hænder. Han har svedt, han har lidt, og han holder ikke munden, når Ellen snakker. Det skal vi nok lige trække ham for i lønningsposen, det tror jeg. Vi skal ødelægge glasset foran os. Damn! Bam! Lige i face på det glas der. Whenever you break something, you score points, and your multiplier goes up. Sådan der, så kan vi... Okay! Så skal vi skyde mønter afsted her. Det er mega fedt. Hallo, nu holder du sat ned med Kai. Jeg betaler dig ikke for at larme på den måde der. Eller gør jeg? Jeg ved det ikke. Lad os prøve at se. Kan vi ramme nogle andre ting nu? Okay, han kan godt lide... Han er meget glad for de ender her. Okay, men jeg skal altså ramme nu. Nu holder du klapper du sat ned med Kai. Just try to hit at least one target. I suggest you move closer if you haven't... Jeg tror, vi skal finde fyrsedlen frem til ham der. Hvordan rammer jeg det derovre? Lad os prøve at se her. Jeg kan stå her. Det er sådan lidt, hvordan kan vi ramme det der over? Kan den bounce nogen steder? Ram et mål på skydebanen. Hvordan gør vi det? Nå, okay. Nu forstår jeg. Bam, kom så! Yes! Woohoo! Done, sir. To continue, you need to open the door to the next room. Okay, vi skal åbne døren for at komme videre. Det kan jeg sagtens. Den der, vi skal åbne. Okay, vi kan ikke bruge mønten. Hvordan åbner vi? Det er den der, vi skal... Okay. Sådan der. Sådan åbner man en dør med en mønt. Det har alle dage sagt, at det er det, jeg er sindssygt god til. Nu skal vi ind i... nu skal vi herind. Okay. Okay, den, vi rammer den der, 100p. Kom så, 5 point. Bam! 5 point til alien. Woohoo! Prøv at høre her. Jeg vil nøde banden, men nu holder du sat nede med Kaido. Okay, så nu kan vi tage det næste niveau her. Ja, det er fint. Kan vi gøre noget med ham der? Kan vi slukke for ham? Han er møgirriterende. Tale lydstyrk. Væk med dig. Der er ikke givet, hvis jeg ikke nemlig kører på. Anvend. Hvad lavede jeg der? Nej. Hvad har jeg nu gjort? Hvorfor er alting ødelagt nu? Okay, så er vi et nyt niveau her. Ram et af lemmerne på træningsdukken. Jeg skal ramme ham lige face, mand. Lige face! Bah, vi skød hovedet af ham. Var vi bare mega gode på det der. Ej. Så fløj hans hoved bare lige af, mand. Det bliver vi da sindssygt glade for, det der. Okay, så skal vi ramme det håndtag der. Baby. Yeah! Så er vi videre. Jeg bliver konge god til det her spil, altså. Sådan her, lad os prøve at se. Så skal vi ind. Ram spin-knappen på spilmaskinen. Okay, det er den der. Bam! Nu vinder vi noget. 100p. Kom så. Okay, you won one. Så har jeg vundet i. Hvad har vundet? Credits 5. Okay. Så står der, slap af og have det sjovt. Når du bliver smuttet, så kan du enten kaste en mønt på dørhåndtaget ved udgangen, eller vel afslutte banemenuen. Okay. Der er ikke noget til at afslutte banen. Så rammer vi. Så går vi tilbage her. Lad os prøve at se. Vi vil gerne ud. Vi vil gerne spille spillet, ikke? Nu er vi færdige med det her. Så nu skal vi rent faktisk i gang med at spille det rigtige spil her. Så kan vi bruge vores computer. Så kan vi gå... Der er forskellige niveauer her. Lad os prøve at tage boligen. Så skal vi ud i køkkenet nu. Tryk vi start. Så tager vi til køkkenet. Så fyrer vi bare mønter i face på folk. Okay. Opnå en score på 75.000 eller mere. Jeg skal ramme den sandwich der. Den sandwich, den blev bare fuldstændig flækket. Okay. Lad os prøve at se.
Hvis jeg nu rammer lampen der, så kan det være, at den rører ned og rammer noget på bordet. Oh! Sådan. Jeg vidste, Ellen kunne gøre det. Sindssygt flot lavet. Okay, lad os prøve at se her. Lad os lige ramme den blender der. Mm. Kom så. Hey, hvorfor smadrer den ikke, mand? Ej. Hvordan skal jeg nogensinde nå 75.000 her, hvis det er så svært? Lad os prøve at se. Kan vi gå lidt tættere på? Kan vi åbne døren der? Vi åbner lige døren, ikke? Der må være noget guf derinde. Ny position oplåst. Det bliver vi altså glad for, champ, ikke? Okay. Lad os prøve at se. Så rammer vi den der. Åh, oh, baby, lige ned i. Gør det noget? Kan vi tjene ovnen? Lad os prøve at se. Jeg ved ikke, hvad jeg laver. Jeg kaster bare mønter. Åh, oh, oh, nej. Og oh, mikroovnen, lad os prøve den. Vi fik den til at sige bip. Godt. Kan det gøre noget? Så trykker på den nederste der, måske. Vent lidt, vi skal lige have noget. Registrerede den det der? Lad os prøve at se. Det tror jeg, den gjorde. Lad os lige give den en masse tid her, og så trykke start på den bagefter. Yes. Okay, lad os lige prøve at se. Kan vi starte den nu? Yes! Sindssygt godt lavet det der. Så har vi tændt mikroovnen. Kreativitetsbonus. 1000 point. Alien er konge. Alien er konge her. Lad os se. Kan vi tænde lyset? Så har vi gjort et eller andet. Lad os prøve at se. Kan vi ramme? Vi skal ramme ting og sager. Det ville være fedt, hvis vi kunne få ild i de der, eller få gang i det der stearinlys der. Ah, der står, den der må vi ikke ramme, så den skal vi ramme. Okay, lad os prøve at se. Kan vi tænde den der nu? Yes! Yes, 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 yes. Så skal vi have låget af. Hey, vi skal have låget af, vi skal have låget af. Lad os prøve at se her. Okay, kan vi ramme den der? Lad os prøve igen. Det slukkede den. Det går ikke. Vi skal have den tændt. Sådan der. Nu har vi den tændt, ikke? Hvad kan vi så gøre? Hvad kan vi gøre for, at der sker den noget? Vent. Vi skal lige have det her brød tændt der. Kom så. Brød. Yes. Kan vi få mønten ned i os? Nøj! Tæt på, mand. Tæt på. Der er ild i den der. Okay, fedt. Det vi skal gøre nu, det er, at vi skal prøve at se, om vi kan smadre ting. Lad os prøve at se. Smukt, alien smadrer. Kan vi ramme den kniv og få den til at gøre et eller andet? Ikke sådan rigtigt, vel? Hvad med uret der, lad os prøve? Vi skal uret til at falde ned, kom så. Uret skal falde ned, kom nu! Uret falde ned. Kan jeg smadre ruden? Okay, det kan vi ikke. Vi kan zoome her, nice. Lad os gøre det der. Bam! Så er der bare vin ud over det hele. Det vi nok skal... Åh, lad os prøve den der. Damn! Så smadrer vi lige den der. Okay, men hvordan? Vi skal finde en måde, vi kan smadre helt vildt meget på. Tænder vi lige for den der. Okay, this is good. Hvad med den derovre? Aha. Kan vi smadre det der? Lige nu smadrer jeg bare den her forskellige steder hen. Lad os se. Vi skal tænde... det er den der, vi skal tænde. Der åbnede vi ovnen i stedet for. Okay, lad os prøve at se her. Så skruer vi op her. Har vi skruet op nu? Lad os lige prøve at skrue op for graderne. Så lad os tænde ovnen en gang. Kom så. Har vi tændt den nu? Men jeg kunne godt tænke mig... Den her, okay, den er tændt nu. Så der burde være gang i den. Hvad med... Vi skal også tænde den der. Smukt. Nu har vi tændt for forskellige ting her. Kan vi også tænde for kaffemaskinen, eller hvad? Så er vi i gang med at bruge kaffe. Fedt, mander. Det bliver vi glade for. Og så kan vi lige... Det der brød der, det skal brænde så meget på, skatte. Den der. Fedter. Fedt, fedt, fedt. Man er bare tændt for den ovn der. Har vi tændt for den nu? Næh. Vi har åbnet den i hvert fald. Kan vi ramme den der lige ned i gryden her? Ja. Hvad med den der? Vi skal have popcorn ned i. Yes! Kreativitetsbonus, nu er popcorn ned i. Yes! Vi laver popcorn, venner! Vi laver så mange popcorn, mand! Så mange popcorn laver vi. Okay. Muligvis, brødene, det skal begynde at brænde. Det skal lige have en gang mere. Det skal gerne bryde ild, det her. Så vi kan få endnu flere point. Okay, lige nu er vi i gang med at lave popcorn. Det er dejligt.
Hvis vi nu rammer den der, så smadrer alle glassene, tror jeg, ikke? Tror jeg, den gør. Lad os prøve at se. Okay, jeg smadrer et glas i stedet for. Lad os prøve at se. Vi rammer den ikke. Kreativitetsbonus. Toastmasteren. Fedt. Kaffen, den skal bare blive ved. Kan vi smadre den der? Yes! Så er der sagen med kaffe ud over det hele. Det er 100 p. Lad os se, hvad kan vi mere smadre her? Vi skal huske at smadre. Kan vi åbne den der, og så gå ind i et andet rum? Formentlig ikke. Vi skal nå 75.000. Jeg ved ikke helt, hvad vi skal gøre. Altså, kan vi smadre... Okay, det bliver vi bare ved med det der. Så smadrer vi blenderen. Oh, will it blend? Okay. Men jeg tænker, at hvis vi bare bliver ved, så kan vi... Vi skal altså have andre ting ned i den blender der. Hvordan får vi det ned i? Lad os prøve det her. Hallo, hvordan fik jeg den overhovedet ned i første omgang? Sådan der. Yes. Okay, der fløj den ud igen. Hvad med de her steri... Kan vi ramme den derovre? Lad os lige prøve at se her. Ja. Tryk handlingsknappen igen. Out of tosses. Okay, så vi har spildt al vores tid på den der bane. Jeg synes ikke, jeg fik smadret særlig meget. Jeg skal da smadre meget mere. Jeg har jo slet ikke smadret champen, som jeg troede, jeg var. Har jeg låst op for det næste her? Nej, okay, hvad skal jeg her? Højeste multiplier. Skur 75.000 eller mere. Okay. Det vi er nødt til at gøre her, det er... vi er nødt til at smadre ting og sager. Skal vi ikke lige låse op for den der over først? Vi har 53 tosses. Lad os prøve at se. Starter vi med at ramme den der. Ja, jeg sagde, vi starter med at ramme den her. Sådan der. Flot. Så går vi herover, ikke? Så skal vi... Lad os smadre glas. Det giver en multiplier, ikke? Flot multiplier. Så vi skal have flere multiplier nu. Lad os prøve at se her. Så smadrer vi det der glas også. Ja. Bam. Så vi skal have så stor en multiplier, før vi går i gang med de store ting, ikke? Smukt. Er multiplier gang 3 den største, eller hvad? Okay, kan vi smadre? Lad os lige prøve at se. Kan vi smadre flere ting på én gang? Lad os prøve at se her. Aha. Yes! En multiplier gang 8. Fedt, manner. Det var flot. Så skal vi altså lige prøve at se. Nu rammer vi den der, ikke? Så mister vi kun én, heldigvis. Godt. Så fylder vi den ned i. Nice! Vi skal smadre nogle flere ting. Lad os lige prøve at smadre de der. Der fik vi en god multiplier der. Vi smadrer lige nogle flere ting. Jeg tror, det var vores problem fra før, at vi simpelthen ikke smadrer nok ting. Vi skal huske at smadre, så vi får en god multiplier. Yes, sådan der. Nu har vi multiplier gange 20. Skal vi lige smadre det der også? Lad os prøve at se. Mm-hmm. Yes, super. Og så tager vi de der to glas også, ikke? Smukt. Lad os prøve at se her. Den nederste, det er den der. Der fik vi altså lige 10.500 point der. Nice. Okay, lad os prøve at se. Kan vi smadre... den derovre. Det har vi gjort før. Okay, vi skal altså lige sørge for, at vi rammer den. Der. Ikke? Kom så. Så nu. Yes, den giver plus en, ikke? Godt. Så er der popcorn der. Fedt, mander. Det vi skal finde ud af, det er, at vi skal have smadret nogle flere ting. Lad os se her. Smadrer vi det der. Ja. Og så lige smadrer den der. Smukt. Kan vi ikke smadre noget af det her? Lad os prøve at se. Den kan plus en, så kan vi altså komme ind der nu, ikke? Lad os prøve at se. Yes! Hvor er det vigtigt, mand. Og lad os prøve at se. Kan vi også... Lad os prøve at smadre... tallerkenerne. Dem skal vi altså ramme. De er altså en god multiplier. Nu skal jeg se her. Så smadrer vi tallerkener. Yes! Oh, baby! Det vi lige skal gøre, det er, at vi skal... vi skal lige bruge et par multiplier på at sætte noget tid på den her. Jeg mener bare, at vi skulle ramme den to gange, ikke? Var det ikke to gange, vi skulle ramme den her? Der. Godt. Det vil sige, at næste gang, vi bruger den, så kan vi rent faktisk... Så kan vi sætte den i gang, ikke? Så vi kører lige stilling her til nogle forskellige ting. Lad os se. Så kan vi lige smadre nogle flere af de her. Yes, kom så. Smuk glade, Ellen. Smuk glade. Skal også lige smadre de derovre. Kom så. Smadre de her tallerkener. Fedt, mander. Smadre det der. Yes. Og jeg skal også huske at kigge, hvor mange gange jeg har 25 tosses tilbage. Okay. Aha.
ramte vi kun en der. Lad os prøve at se her. Nu prøver vi at bruge den her. Lad os prøve at se, hvor mange point får vi ud af det her? 31.000 point! Okay. Det vi skal gøre nu, det er, at vi skal sørge for, at det næste, når vi brænder toasten på, at vi har masser af multiplier, ikke? Det er det, vi skal, ikke? Lad os prøve at se her. Lad os lige prøve at smadre den derovre, og så få smadret nogle flere tallerkener. Sådan her. Aha, kom så. Yeah. Oh, det kan faktisk ikke så meget, det der. Næste gang, vi smadrer toasten, skal vi altså have rigtig meget ud af det, så lad os prøve at se. Hvis vi nu smadrer her. Ah, det fik vi kun en ud af, ikke? Nå, men lad os prøve at tænde den så. For alligevel en multiplier på 30, hvilket er ret godt, vil jeg sige. Det er altså ikke helt dumt. Det er det ikke. Lad os håbe, vi får den smadret her. Lad os prøve at se her. Hvad skal der ske? Kom så. Please. Please, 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 please. Vi skal altså have en virkelig god en her. Vi er nu klaret banen, mand. Åh, baby. Alien, han styrer det her spil, mand. Han er for vild. Var det nice? Okay. Alle mål gennemført. Fortsæt med at ødelægge ting og have det sjovt. Okay. Fedt nok, mand. Så skal jeg da bare smadre den der. Og så skal jeg da tænde for den, mand. Bliver jeg sindssygt glad for det der. Kommer der kaffe ud nu? Lad os se, nu tænder vi lige ned for den der, ikke? Det bliver jeg også glad for. Godt. Skal vi lige se. Kan vi smadre noget herovre, ikke? Prøv at se, kan vi komme ind her? Yes! Ja, jeg fik ikke så meget ud af. Jeg prøvede at gøre alt, hvad jeg overhovedet kunne. Okay, vi klarer det altså meget godt, vil jeg sige. Skal jeg bare skyde de her væk? Kan vi åbne køleskabet? Lad os prøve at se. Er der overhovedet noget derinde? Det har vi slet ikke tjekket. Yes, manner! Okay, lad os prøve at se her. Så smadrer vi noget mælk. Så smadrer vi noget mælk. Den gav kun plus 1, den der. Går vi herover, ikke? Så kan vi rigtig... ketchup! Bam! Så har vi de der. Det gav ikke så meget. Okay, den derovre er ved at gå amok. Ny position oplåst. Hvad er det for en position? Havenisser! Nice, man! Skal der 100 piece med en havenæs? Vi fik smadret en havenæs. Smadret lige en mere. Kom så. Vi fik 2. Så skal vi også lige have den der. Kapow! Så er det den havenæs der. Den er så meget død, den havenæs der. Prøv at smadre de 2 der. Kom så. Damn! Sådan der. Smadrer vi den der. Vi har 4 tosses tilbage. Okay, lad os prøve at se. Den smadrer vi. Nice. Den lille svamp skal vi også smadre. Okay. Ellen er ved at forstå spillet nu. Kæmpe multiplier. Og så skal vi låse op for ting, ikke? Hvad kan vi smadre som det sidste? Den der. Smadre det sidste der. Oho. Okay. New high multiplier 32. Fedt, mand. Det bliver du mega glad for. Nu skal vi prøve det næste niveau. Det næste niveau, det bliver kongegodt. Altså, jeg håber, at det gør. Så skal vi i boligen. Nu skal vi på børneværelset, ikke? Vi skal score 80.000 eller bedre. Okay, lad os prøve at se her. Jeg tænker, det gode er måske at låse op først, så vi har nogle flere steder, vi kan stå. Ny position op. Det er mandlige værelse. Nice. Godt. Så har vi et gunrum herover. No girls allowed. Okay. Så den låst op. Okay, lad os lige prøve at... Og tage en runde og kigge, hvad der rent faktisk er ting at sige her. Okay. Der er noget, der sker derovre. Vi kunne vælte alle bøgerne. Skal vi prøve det? Hvorfor gav det ikke noget? Så dårlig stil. Okay, lad os prøve at se her. Rammer vi den der? Vent lige. Vi skal ramme i den der. Okay, vi skal have vores multiplier op i hvert fald. Vi skal finde noget, vi kan få vores multiplier op med, ikke? Rammer vi den der? Smukt. Hvad med en sommerfugl? Hvad får vi ud af den? Lad os prøve at se her. Den gav faktisk nogle. Den gav nogle gode nogle, de der, ikke? Det skal vi lige, ikke? Masser af sommerfugl. Vi skal have vores multiplier op. Den giver 2, den her, ikke? Så tager vi den der. Smukt.
Ej, prøv at se den sommerfugl der. Den havde ikke chance. Den havde ikke en chance mod min mønt. Okay. Jeg tænker, vi skal op og have en multiplier på en... Ja, hvad kunne det være? En 30 stykker eller sådan noget, før vi får noget sådan rigtigt ud af det. Lad os prøve at se, vi kunne smadre det der nejlak derovre. Lad os prøve at se. Damn! Sådan der. Vi kan godt lige smadre resten derovre. Lad os prøve at se. Sådan der, Elias. Smukt. Nu skal vi også bare finde ud af, hvordan vi gør de forskellige ting her, ikke? Det her må da give nogle point. Lad os prøve at se. Hvorfor giver det ikke point? Det havde jeg troet ville give point, det der. Okay, nå, så lad os prøve at se. Hvad kan vi smadre her, som giver point? Der er noget derovre. Der er flere steder, vi kan stå her. Nice. Den der smadrer vi. What? Den kunne vi ikke smadre. Nej. Vores multiplier er fat. Okay, hernede, der er det. Got it. Yes, det er det her, vi skal finde. Det her, der gør, at vi vinder spillet. Og så den der. Yes. Og så tekopperne. Smukt, vi har en multiplier på 32. Skal vi lige tage det sidste der, så vi får en endnu højere multiplier. Dem her kan vi også smadre. Okay, nå, lad os se her. Nu skal vi finde noget. Lad os prøve at ramme det der. Nærhedsbonus. 8.250. Okay, nu skal vi altså finde nogle ting, der rigtig giver noget her. Kreativitetsbonus. Okay, vi skal altså virkelig, virkelig have gang i noget, der giver point lige nu. Lad os prøve at... Vent lige, kan vi ramme ned den her? Lad os se. Jeg er rimelig sikker på, at det giver et godt point, det der. Nej! Prøv lige igen. Giver det ikke point? Dammit! Nå, hvem er spejlet? Lad os prøve. Det må sgu da give nogle point. Hvordan kunne det ikke give point? Okay, lad os prøve at se her. Nu er vi inde på det her værelse. Hvad kan vi... der er noget der. Lad os prøve at se. Hallo? Nå, det er nedunder. Okay. Men vi kan spille klaver her. Lad os prøve at se. Hvad med, vi tænder for nogle ting her? Den der måske. Det må da give noget, det her. Og så tænder vi der. Jeg ved godt, vi spiller lidt lige nu, men vi er nødt til at se, om vi ikke kan få nogle point på den her måde. Lad os prøve at se her. Okay, lad os prøve at se her. Kom så, hop! Yes! Sindssygt godt lavet. Vi spiller videospil. Jeg ved ikke, om det her giver point. Vi prøver lige igen. Jeg er villig til at spille lidt mere på det. Okay. Er der flere steder, vi kan stå herinde? Lad os prøve at høre, hvis vi rammer bullseye her. Ingenting. Nu skal vi altså have gang i nogle multipliers. Vi skal have gang i nogle multipliers. Lad os lige prøve at se. Kan vi ikke ramme et fly? Eller lampen der? Lad os se her. Der. Smukt. Så er den smadret. Vækkeur måske. Kom så. Tanks. Hey, den har... Vent lige, den har noget der. Den har en knap. Lad os se. Kreativitetsbonus 5.000. Okay. Lige nu vil jeg sige, at jeg har lidt problemer med at finde ud af, hvad der giver rigtig gode point her. Der er noget der. Lad os prøve at se. Hey, det er stadig ned under. Okay. Det gør mange point dernede. Lad os prøve at gå den her vej. Yes. Nysgerrighedsbonus. Vi har 48.000 point. Det er slet ikke nok. Hvis vi går... det her. Det gav ikke en ski, det der. Hvad med de der over? Lad os prøve at smadre dem. Kom så. Flere ting, tak. Der var ikke flere ting, der væltede ned. Vi er nødt til at finde ud af, hvordan vi får nogle flere point. Jeg har ikke haft så meget held med de der endnu. Lad os prøve at se. Går vi herind igen? Den her må... Den glemte lidt. Okay, lad os prøve at se her. Vi skal ramme D'er. Godt. Vi skal lige have nogle flere point. Noget større multiplier her. Kom så. Og så de her to. Smukt. Og så rammer vi den der. Det må da give point, det der. 12.000. Okay, vi mangler 7.000 point. 7.000 point mangler vi for at klare den her.
Hvad kan vi mere? Lad os prøve at se. Hvad kan vi... men de her op, de giver multipliers, men... Whack-a-mole. Start måske. Jeg synes, det giver ikke så mange point, det der. Hvad kan vi smadre her, som giver rigtig mange point? Hvad kan vi gøre, venner? Vi skal finde noget, der bare giver kamp mange point, mand. Kan vi åbne den der? Lad os prøve at se. Vi åbner lige den der. Det kan vi ikke. Out of tosses. Vi klarede den ikke. Vi er nødt til at bruge banen igen. Præstation låst op. Go ahead, break some. Vi er nødt til at prøve igen det der. Vi låste ikke næste op, eller? Nej. Okay, vi er nødt til at få en kongestor highscore, og så gå efter de der sådan, nysgerrighedsbonusser. Okay, lad os prøve at se her. Vi går efter de store multiplier, eller vi skal bare have nogle multiplier i gang her. Lad os prøve at se. Den der, den må da også give et eller andet. Han giver ikke så meget. Okay. Nu går vi efter multiplierne, venner. Vi går efter multiplierne. Jeg kan lige så godt låse begge døre op, så vi kan spille multiplier på det. Lad os se. Jeg har allerede spildt nogle multiplier, så det er rigtig godt. Jeg har spildt mønter på det. Okay, vi klarer den alligevel. Endelig glad. Han skal nok klare den. Okay, lad os se. Den der giver point. Vi skal over og smadre tallerkener herovre, fordi det giver altså konge mange point. Sådan der. Yes. Det var ikke særlig godt ramt, det. Sådan der. Så smadrer du bare. Kom så. Den var god, den der. Kan vi se, om vi kan gøre den efter med den anden også? Sådan der. Allerede 22 multiplier. Godt. Mere multiplier, tak. Smukt. Der er nogle flere ting herinde, der giver det der nede. Smukt. Og hvad med det der? Kom så. Godt. Gør også lige for en stor, det må give noget mere. Gør det. Gør det ikke. Okay. Lad os prøve at se en gang. Nu er vi inde på det andet sted her. Hvis jeg mener, hvis vi stod, var det heroppe, vi skulle stå. Og så hvis vi smadrer de der, det giver meget. En multiplier på 53 lige nu. Wow, vi skal endnu højere op, venner. Vi skal endnu højere op. Vi må kunne gøre det samme med det her. Ja. Ikke dumt. Ikke dumt. Multiplier på 50 lige nu. 61. Okay, lad os se her. Er der flere ting, som vi burde smadre, inden vi går i gang med det der? En sommerfuld, meget var den gal. Lad os lige prøve at se. Okay, nu har vi 66. Lad os lige prøve igen på den der. 69. Lad os prøve at se. Lad os komme over 70, inden vi går i gang med at tage de ting, vi ved, der giver rigtig mange point. Nej, vi fik ikke den der. Eller faldt ned af sig selv, det gjorde den vel. Vi tager alle sommerfuglene, for vi ved, det giver kamp god multiplier her. Okay, lad os prøve at se her. Nu gør vi sådan her. Hvor meget får vi ud af det her nu? Lad os se. Det giver i hvert fald kreativitetsbonussen, og den er vi vilde med. Aha. 38.000 point. Nice. Tager vi den der. 19.000. Så er vi jo allerede over nu. Fedt, mand. Det er det, vi skulle have gjort fra start af. Så tager vi den der. Kreativitetsbonus. Nice. Så skal vi bare ind på det andet rum her. Ind i det andet rum. Ind her. Kom så. Yes. Nysgerrighedsbonus. Very, very nice. Lad os prøve at se, så kan vi trykke play her. Dum, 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 dum. Det burde da give et eller andet. Vi er stadig 25, kan vi trykke record her. Kreativitetsbonus. Nice. Så tænder vi den her over også. Prøv lige at se, hvor langt vi kan komme med den her. Kan vi smadre et... Okay, lad os bare gå herover. Vi skal spille på denne her. Der. Og der. Vi har 190.000 point. Det er sindssygt. Okay, lad os prøve at se her. Hvornår skal du hoppe, ven? Hvornår skal du hoppe? Du skal hoppe lige om lidt. Kom så. Afsted. Yes. Sindssygt godt lavet. Alien 1. Alle andre 0. Jeg skal prøve at bruge den der også. Den virker ikke så godt. Vi kan i hvert fald hoppe. Og det er nice. Kom så. Kom så. Kom så. Nu hopper vi. Skal vi hoppe? Yes, var det vigtigt, mand! Og vi skal hoppe igen. Vi skal hoppe igen. Kan vi... Vi kan godt få lavet banen og så stadig klare den, ikke?
nej, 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 nej. Jeg klarede den jo. Jeg skulle... Ej, skal jeg virkelig bruge alle coinsene, før det tæller? Var det nederen? Nej. Men venner, hvis I kunne lide det her spil, hvor jeg bare kaster med mønter og har det mega sjovt, så kan I vise det super nemt ved bare at smide et like eller kaste... Ej, lad være med at kaste mønt på jeres skærm. Stryg det. Lad være med at kaste mønt på jeres skærm. Det går aldrig godt. Yes, nyd. Hvis I kunne lide det, smid et like, så et kommentar, så skal jeg gerne prøve at lave noget mere af det her. Ellers så ligger linket i beskrivelsen, så kan I selv tjekke det ud, hvis I lyst til det. Ellers vi ses vi bare i en anden gruppe video, venner. Oh yeah, baby.